Sådan der. Rune Stensdal, 55 to 59, and I'll do the workout 5, Isabel. We have floor judge, Jackie Gonzalez, and we have head judge, Maria Gonzalez. We need to fill on the weights. Let's see down here. So we have a 20 kilo barbell. We have a 25 kilo plate. And 25 over here. I just need to make sure it's in where it should be here. Så. I will do 1, 2, 3 and then press, and then it comes 10 seconds. Yeah? Whatever. Yeah. I think we got plenty of time for 1, 2, 3. 10 seconds. Music? Or No, that's fine. Just keep it quiet. go. But there have to be music on the video. No? No music. That's fine. Okay. Lidt mere langsomt fra starten af. Okay. Sagtens tættere på skulderbenet. Du bare sørge for at holde den derinde. Så har du den. Den var mega god den. Absolut det bedste forsøg, du har lavet. Træk du nu. Træk du nu. Mærk lidt i siden her. Klar? Jeg siger, jeg kan mærke lidt i siden. Ja, men giv det et skud mere. Ja. Arme. Rotation, fødder, lår. Luft. Yes! Og hvad sker der? Det er de der krogede arme igen, ikke også? Nu har du, kan du huske, at jeg lige sagde der før, at du mangler lige de der par centimeter der. Ja. De er der. De er der fuldstændig. Okay. Du skal bare lukke den arm. Ja. Og det er specielt din, Det venstre. Ja, din venstre arm, du lige skal være sikker på at få lukket. Hold det. Give your advice to Jens, and you tell me. Tænk på meget. Jeg har allerede 2, Mark. Forsøg. 2 minutter. Ja. Fuck, hvor nice. Ja, han kører i mig. Det går da bedre end i går. Du kan faktisk bare stoppe nu. Du har den nu. Let's go. Jeg kan mærke det. Kom så. Burning water lost. Det er tæt på. Skal vi lige have en albu i nakken igen der? Det hjalp det lige før. Ja, det gjorde det faktisk, ja. Vi gør det. Det må jo godt gøre det, hvorfor ikke det? Ellers så kan jeg hjælpe til at trække med en pind. Gør hvad vi vil. Det er vores start, så er alt godt. Movements. Higher? Yeah, because I think your
You move forward. Ja. Try to look some point up. Så. Så. Yes! Sætter. Kom så, Rune. Det er fandme i orden, det der. I was looking at the watch. Ja. Now look at the light. Maybe. Look at your future. Look at the sky. Du kan se på den fremtidige plakat, hvor der står semifinals athlete heroppe. Same. Rune. Ja. Skulle du gå til den nu? Hvad siger du? Føler du frisk nok? Skal vi lige... Så husk det med lige at forestille dig, hvordan du vil køre den op. Ja. Så gør det. Ej, det er utroligt. Det her er bare utroligt, mand. Rune, de sidder skide godt. Ja, de er meget bedre end i går også. Nej, men det er en helt anden snak i dag, og du skal bare, jeg tror faktisk bare, du skal blive ved. Lad være med at give dig en for lang en pause imellem, så bare have de sidste 5 minutter. Ja. Prøv at give nogle virkelig gode forsøg, fordi den er så tæt på at være, altså det. Du skal ikke tænke så meget over det nu, så bare gode forsøg, og så. Prøv lige at give 3 af de der powerful hobby, ligesom vi gjorde i går igen. Ja. Inden næste forsøg. Giv det lige et halvt minut eller sådan noget først. Få lige spring i benet, og så kommer den. Ja, tak. Det er en sjov video at se den her, hvis jeg får den. Den er nødt til at uploade. Jeg skal nok gå ind og dømme den lidt ekstra. Altså, det er et af de mest intense øjeblikke i min CrossFit. Ja. Og der er ingen musik, og der er ingenting. Og så. Så roligt. Hvor er den der? Jeg har så bare lyst til at slå dine albuer. Kom så. Ligesom over i Er Jackie i billedet egentlig? Ja, men you should go this way if you want to go anywhere. Yeah. Yeah. No back. Yeah. Hold nu kæft. Lorten sammen. Du har den. Du har den. Det sidste her, det var meget bedre end før. And it's Bare way lige much rejse dig. better than yesterday. Way much better. Believe it, Brunel. Hold kæft, man har 2 gentagelser på sin PR, det er sgu da fucking fedt. Hvad siger du? Og 2 gange på din PR, det er sgu da fantastisk. Jeg har den ikke. Jeg sagde, jeg har 2 forsøg. Åh, Nej, jeg har sgu ikke du har nogen. ikke løftet endnu. Nå, men det kommer. Jeg siger, du har 2. Jeg havde 2 forsøg, der kunne komme ind. Nå, Kom så. fokus og kør. Kom. Fanden! Ej, du er fucking sej, Rune. Ja, det er fandme en god forsøg, du får der. Ja, tror jeg. Kom nu. Rykker. Jeg må have gerne det med at få den til. You have it. Ja. Altså, 2 gode forsøg. Kom nu. Kom så. I er fandme værre, mand. Lad os prøve at råbe lidt af den, så bliver den bange for dig. Position.
Hvor en befrielse, mand. Høj, kæft. Rigtig godt. Og så Rune. Ja, der er suspense. Bare fyr den af, mand. Har du den jo? Den sidder i kroppen. Her må den lige prøve igen. Du ved, du kan. Ja. Op! Du har en mere. Kom så. Godt lige noget. Ja, træk vejret. Masser af dybe vejrtrækninger. Kom. Og så aggressivt til den. Kom. Yes, sådan. Sådan. Han var med så det hele. Det er bare en tændsdag, der ikke er noget, der skal være en tændsdag. Yes. Nice job, Maria. Yeah, it was good. It was good. Really That was good. worth it. But you know, it was very, very close the other one. So you could do it. Så er der også ringe med klokken. Hey, må du ikke? So nice, Rune. Må du også ringe med klokken? Hey. Emoción. Sí, qué bonito. Okay. Er den halvanden år gammel? Det kan være lige en lås, de to, han gerne. Det er i masters. Ja, det er i din nye masters. Ya, ya. Ja. O sea, hace como, dice, Ya, hace como 2 o 3 años que no lo hago. Es que cuando te duermes también, a mí no me gusta. Pero, o sea, se ha enfocado un montón. Porque todas las levanto. Ej, hvor fedt. Yes. Ja, ja, good job. Sådan. Hvor fedt. So nice, Rune. So it's the third time in your life?